Hej og velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag så skal vi prøve at se om vi kan få et win kun med loot fra en vault vi åbner. Enten den i Magic Moses eller Night Shift First. Så jeg håber I vil tage godt imod videoen. Det er en af mine første, så jeg håber I kan lide den. Lad os bare komme ind. Så er vi simpelthen inde her i Battle Royale Chapter 6 og så videre. Altså kan du op på lidt dobbelt lidt. Nå, så har vi Magic eller Night Shift. Jeg tænker vi tager Magic, fordi den er nemmere at få. Så må vi håbe vi får noget godt i vortet. Skyder du efter mig? Er du sikker på du vil det? Hej. Vil du have mit loot? Jeg har en blå pistol. Ja, du må godt få den. Vi ses. Ja, du er stadig gammel. Haha. Undskyld hvis jeg har gjort dig noget. Au! Nå, vil du virkelig kæmpe? Så tag den. Aha! Ja. Det må jeg gøre om på. Tag lige en blå shotgun med. Så lægger jeg mig der. Lige sådan noget godt. Blå pistol. Og så skulle vi lige finde det. Det var derovre, ikke? Vil jeg have min sprite? Yes, det er godt. Der er ingen, der må komme ned. Jeg kan bare lave det bare. Det er rigtig dårligt ramt. Det her, det er godt. Hvad får vi her? Full sentinel. Den er god. Hvad får vi her? En lille SMG. Hvor er det en maske? Fire på den. Skal man tage nogle splashes med? Jeg ved ikke, det gør jeg. Og så skal jeg bare op igen. Jeg tror, jeg tager den vej her. Jeg måske bare at jeg kommer op der. Jeg skal finde ham der med det der avatar-skin på, eller hvad det var. Skal vi have vores hævn? Hvor er du? Jeg vil kæmpe. Gjorde det ondt på dig? Hvad? Skal jeg se noget sejt? Yeah! Han er simpelthen lille. Det er ikke svært. Så er det bare, hvor det nu var, jeg lagde min maske. Jeg må jo nok heller ikke til det der kinetic sværd, vel? Fordi det kan jo gøre damage, og jeg må jo ikke tage ting, der gør damage fra andre steder om det. Så jeg er det fast med loot, jeg får gerne at loote igen.
Jeg skal faktisk med mig. Du skal ikke bruge pickaxe, men hvem er du der i der? Nej, nu kommer der faktisk en rigtig sted. What? Det var ikke så god. Så skal jeg have din højning. Nå nej. Nu må jeg så ikke til det. Nej. Der er ingen, der tager den holdning derhen. Hvor er de robotter så? Der. Er det blevet sure, hva'? Nej. Der er nogen, der skyder. Jeg er bange. Men det er ikke ham, der er bange for. Okay, den med medaljoner herovre. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve at pushe dem for at få medaljoner. Hvorfor tror jeg få damage? Det ved jeg ikke, hvad du gør med den maske der. Ej, jeg render rundt som en forvirret unge lige nu. Er det der, han har ham med medaljon? Der har i hvert fald været noget der. Jeg ved ikke, om det er mig, der går i ring. Ja, det er sgu mig, der går i ring. Hvor kom det fra? Wow. Derfra. Nå ja. Og så har vi med den her. Kan jeg ramme? Hej. Okay. Det er ikke så godt det her. Wow, hold da op. Nå, det kunne jeg ikke. Nå, jeg tænker, at jeg slutter videoen af her. Tak fordi I så med. Det blev ikke til en sejr, det blev til en 13. plads, tror jeg det var. Men vi ses i en anden video. Hej.